Hi, Lars. Hej Lars. Velkommen til Personal Talk med My Law Story. Tak skal du have. Vi skal tale om din studietid, mm. din karriere. Vi skal tale om alle de svære beslutninger, du har truffet i løbet af din karriere. Og vi skal tale om alle de nedture, du har haft. Og hvordan du egentlig gang på gang har formået at komme ovenpå igen. Mm. Så er du klar? Ja, helt klar. Og for dem, der ikke ved det, så er du jo uddannet jurist. Mm. Så lad os starte med, med juren. Hvorfor, hvorfor valgte du at studere jura? Det var noget af besluttet, da jeg der så Perry Mason-film, der gik i 6. klasse, tror jeg. Det var sådan en amerikansk krimiserie, der handlede om en, en forsvarsadvokat, som altså på spektakulær vis vandt de mest fantastiske sager. Og så tænkte jeg, sådan en skal jeg være. Altså, det var det faktisk. Og da vi så var i erhvervspraktik i 8. klasse, der valgte jeg at være på et advokatkontor. Jeg synes, det var enormt spændende, og jeg vendte også tilbage til det kontor, mens jeg var studerende og arbejdede der. Mm -hmm. øhm, så det var egentlig noget, jeg besluttede ret tidligt. Derfor startede jeg også direkte efter gymnasiet, hvilket måske var en fejl, men det gjorde jeg. Hvordan var din studietid så? Jamen, den var delt i to, kan man sige. Fordi jeg startede lige efter gymnasiet, og der var jeg enormt dedikeret. Altså, der ville jeg virkelig være jurist, og ikke bare jurist. Jeg ville være stjernejurist. Jeg passede mine ting. Jeg fik super gode karakterer, uden at sidde og prale. Mm -hmm. øh, men det kan jeg godt gøre, fordi så vendte i anden halvdel. Fordi da jeg havde taget første del, så blev jeg landsformand for Venstre Sogneom. Okay. Og så tænkte jeg, at ah, så må jeg hellere lige tage et års pause, øh, mens jeg koncentrerer mig om det. Fordi jeg tænkte, det var et parentes i min livshistorie. Og den parentes voksede så til tre år, mm. hvor jeg var væk fra studiet, fordi jeg var VU-formand. Og da jeg så var færdig med det, så var jeg lige blevet en far. Mm. Øhm, og øh, var simpelthen nødt til at tænke på, at jeg er nødt til at skaffe nogle penge, jeg er nødt til at finde et arbejde. Så det med, at jeg var væk fra studiet, altså en del år. Uh, og så blev studieordningen lavet om, mm. og så fik jeg ligesom den sidste chance, øh, vil du starte forfra, eller vil du gøre dig færdig på den gamle ordning, og så måtte jeg give den en skalle. Ja. Og så tog jeg anden halvdel på, uh, på et kalenderår. Okay. Så jeg har kun tre års tal på min, mit eksamensbevis fordi jeg tog tredje års prøve i, i uh, januar 92, og jeg tog kursusfagene i uh, juni 92, og jeg tog fjerde års prøve uh, i uh, august 92. Hvad for nogle fag interesserede dig? Altså oprindeligt... Uh, Ja, altså, i materialret for eksempel, var det kursusfag, jeg, jeg, klarede mig bedst i, synes jeg var dødspændende. Mm. Øhm, og ellers har det nok været, du ved, statsforfatningsret, forvaltningsret, altså sådan nogle ting, der egentlig også spiller op mod, mod det, jeg så har beskæftiget med mig ja. siden, ikke? altså kan politik. Kan, ikke? kan du huske, hvad du skrev special i? Jamen helt jeg er så gammel, man ikke skrev special. Er det altså, det rigtigt? Ja, og i Ej. den ordning, jeg gik på, der var ikke special. Der var der en... der var fire årsprøver, og så var der nogle kursusfag, og så var der sådan en, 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 en stor afsluttende konkret opgave, som var, ja, jeg kan ikke huske det, havde man seks eller otte timer, men altså som okay. var en, en, en stor multidisciplinær opgave, som man, man skrev øh, inde i studiet. Vi taler jo meget om mistrivsel for tiden på, på de juridiske mm. uddannelsessteder. Hvor, vil det sige, at du ikke oplevede noget mistrivsel? Ikke i sammenhæng med studiet. Altså, mm. jeg faktisk oplevet en meget glad studiestart, altså ja kom i en læsegruppe blandt andet med Anders Lund Madsen, som senere blev en god ven, og som jo det så svære sprang fra. Faktisk er det sådan en studiegruppe, jeg startede i. Vi var, vi var fire, at da vi havde læst det første år, og jeg er den eneste, der var tilbage. Men til gengæld havde vi et fantastisk første år, ja. altså sådan på det sociale plan. Så jeg oplevede min første del som, som altså, aktiv studerende, og det var sjov. Og anden del, fordi jeg var været væk fra det, og var blevet en ældre, og nærmest voksen, og blevet en familiefar, og på det tidspunkt var jeg også byrådsmedlem. Jeg tror da jeg var visborgmester. Nej, det var jeg ikke. Jeg var udvalgsformand. Jeg havde travlt. Altså der var jeg ikke, der var ikke en del af det sådan en aktiv studiemiljø. Der var jeg en der læste mine ting og kom til min eksamen og slutfærdig med det. Okay. Ja. Du du har jo været statsminister i to omgange, og det er nogle meget, meget magtfulde uh, stillinger du har haft som minister også. Men fortæl om din første tid på Christiansborg. Hvad hvad er det for en Christiansborg du, du møder? Åh, oh, det er snart så mange år siden. Det var 1994. Uh, jeg var relativt ung. Jeg havde faktisk ikke været færdiguddannet så længe der på det tidspunkt, og var i virkeligheden i tvivl om, hvad jeg skulle, fordi at, øh, jeg havde egentlig tænkt på, at jeg ville gerne have en bestanding og være advokat, mm. og øh, havde også nogle samtaler der, da jeg blev færdig, men på det tidspunkt var jeg først uddannet til Folketinget. Jeg havde været, haft øh, to folketingsvalg øh, uden at blive valgt, øh, havde faktisk opgivet tanken om det, mm men så skete der nogle ting, der gjorde, at mit parti gik meget frem, og jeg havde sådan ret stor sandsynlighed for at komme ind øh, til det næste valg. Og det, jeg så mærkede hos de advokater, jeg talte med, det var, at hvis du skal være fuldmægtig her, så skal du være fuldmægtig her, så skal du ikke lege med tanken om, at du smutter i folketinget om en halvt år eller et år. Og der valgte jeg så at sige, at nu giver jeg det en sidste, en sidste chance i den ja. politik. Og så kom jeg ind, øh, og det var, jo, det var jo spændende, men det var også lidt underligt, fordi på det tidspunkt, der havde der lige været et regeringsskifte, og det betød, at i vores folketingsgruppe var der mange, der havde været minister, der var kommet tilbage. De fik alle de gode ordførerskaber. Og os, der var unge, altså vi fik ingenting. Altså den første periode, jeg var SU-ordfører, det var det eneste politiske område, jeg havde. Så der var egentlig ikke, fordi der var så meget at gribe i. Men så havde jeg jo samtidig en kommunalpolitisk karriere. Mm. Så på det tidspunkt var jeg også udvalgsformand i min, i min kommune og visborgmester i min kommune. Så ja, der var politik døgnet rundt. Ikke? Men var der noget, der overraskede dig, da du mødte, mødte ind på Christiansborg? Jeg kan huske, at jeg og en god kollega, der hedder Flemming Opfald, vi opfaldt sådan et begreb, vi kaldte papirkilometer. Mm. Øh, fordi vi gik jo rundt der fra samråd til samråd, ikke med papir under armene, og så og havde sådan en følelse af, at skal vi til det møde, og så og lyttet, og næste møde og lyttede, og vi havde ikke meget at skulle have sagt, for vi var oppositionspartier, vi var helt unge, og så gjorde vi vores bedrifter op i, hvor mange, hvor mange papirkilometer har vi gået, altså antal skridt på gangen kombineret med, hvor mange kilo papir havde du under armen. Ikke? Og det siger måske lidt om det følelse, vi havde. Altså vi havde ikke nogen følelse af, at vi havde super meget indflydelse lige der til start. Fortæl om overgangen til statsministerposten så. Altså jeg tænker, den anden gang, der har du jo prøvet det før, kan ja. jeg sige. Første gang, hvad, hvad, var, hvad var vildt? Jamen, jeg ved ikke, om det specielt var så vildt, fordi at, at jeg havde jo taget nogle skridt før. Altså, jeg blev armsformester i 97, så blev jeg næstformand i mit parti der året efter. Og, og da systemet skiftede, så kom i 2001, der blev jeg indreds- og sundhedsminister. Mm. Og så blev jeg finansminister. Og så blev jeg statsminister. Så det er ikke sådan, at jeg oplevede det der med at blive statsminister, som sådan noget, wow, nu er det noget helt anderledes, end det var. Altså, det, mm. det gjorde jeg egentlig ikke på den måde. Jeg synes, det var en fantastisk oplevelse at blive minister, altså mm. første gang. Øh, også fordi, at jeg var så privilegeret at blive minister på et område, som vi ville lave om, altså øh, vi lavede kraftplaner, vi øh, samlede sygehuse, vi lavede amterne, vi lavede kommunalreformer, altså det var nogle år, hvor der virkelig skete nogle ting. Ikke? Ja. At blive statsminister var, var underligt til en start, fordi jeg kom som øh, finansminister, og, øh, og det er på mange måder måske, jeg ved ikke den mest indflydelsesrige post, men det er i hvert fald nok den post, hvor du har mest føling med alting, ikke? Mm. fordi der er ikke en sag, der er øh, lille nok til, den ikke passerer dit bord. Øh, der er virkelig papirgang. Der er virkelig en stor sagsmængde. Der er masser af daglige beslutninger. Og så kommer du op i Statsministeriet, så affølger også den kultur fra dine forgængere, som var meget noget med, at sagerne skal kunne ind på Statsministerens bord, hvis hvis det er et helt uløseligt problem. Alt andet skal ligesom fejres væk. Og derfor var det sådan en forvandling fra, at du ved at træffe tusindvis altså, af beslutninger hver dag og processer en masse papir til pludselig i starten at sidde inde på det der fuldstændig blanke skrivebord og opdage, at der sker jo ikke noget, altså øh, indtil jeg selv bad om, der skulle ske noget. Så det, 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 var, det nye var nok, at det var sådan omvendt. Altså, alle kom til finansministeren med problemerne. Ingen ville komme til statsministeren med problemerne. Du skulle næsten selv bede om at få problemerne mm. ind på dit bord. Ikke? Det skulle jeg lige vælge mig til. Ja. Lad os tale lidt om ministerrokader. Mm -hmm. Du har sagt, at, at det kræver en vis brutalitet mm -hmm. at, at være i den her position, mm -hmm. hvor du kan træffe beslutninger om, hvem der skal fyres og hvem der skal mm -hmm. hyres. Øh, hvordan trives du med det ansvar? Jamen, det er man jo nødt til at tage på sig. Men det kan godt være brutalt, altså i, i 2015, var der jo ikke andre liberale alliancer, der ville med i regeringen efter valget, og derfor kunne vi ikke lave andet end en ren venstre regering. De konservative ville ikke i regeringen. Så gik der godt et tid, og så frøs det hele til, og så skulle vi udvide regeringen. Og så var det jo ligesom uomgængeligt, at nogle af dem, du havde med i din egen lille venstre regering, de skulle forlade deres poster. Mm. Og, og det gør da ondt på det personlige plan. Altså jeg havde for eksempel Peter Kristensen, var blevet en forsvarsminister, han var slet ikke med med Folketinget, og jeg havde ligesom lukket ham tilbage. Der er en forsvarsministerpost til dig, og så går der halvandet år, og så er der ikke længere nogen post. Og så skal du så ringe til den samme mand og sige, beklager meget. Altså, det, det, det er jo ikke nogen rar følelse, men det er jo nødvendigt. Og det, man så må tage med personligt, det er, at man må sørge for ikke at blive for gode venner altså mm, med sine, ja. sine kolleger. Ikke? Ja. Øhm, men har der også været en minister, hvor du har tænkt, Åh, hvor er jeg bare lettet over? Og... Ja, det har der rimeligvis måske nok også været, ikke? Okay, jeg skal nok lade være med ja. at spørge, spørge mere ind til det. Lad os tale om uh, alle din billedsråd. Pressen har skrevet sider op og sider ned om alle de bilag bill du har haft råd i. <laughs> og nu er det jo ikke, fordi jurister de er så gode til tal, men altså, hvad er det, der går galt, siden du har så meget råd i dine bilag? Jamen, jeg synes ikke, jeg har haft meget råd i mine bilag i virkeligheden. Øh, hvis jeg nu skal være ærlig omkring det. Øh, jeg har over tid øh, igennem mit lange liv måske truffet nogle forkerte dispositioner, ikke? Noget af det har det også, men det bliver jo sådan du ved, en lang søforklaring. Noget af det er også noget med at se på, øh, på ting i nutiden, øh, som foregik i datiden. Ikke? Altså øh, min første bilagsskandale, øh, den handlede om nogle dispositioner, jeg havde truffet som Amtsborg mester tilbage i 97. Og, øh, og, og, og de kom så frem i Ekstrabladet, altså øh, seks år senere. Ikke? Øh, så var der blandt andet to pakker cigaretter, og så var der en kæmpe farve, så han har købt smøger på... På statens regning, folk... hvilket selvfølgelig også var en fejl. Ikke? Men har du ikke folk til at holde styr på de der ting? Er der ikke... Jo, ja. og derfor er der måske heller ikke. Altså jo, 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 men, men det rokker jo ikke ved, at det er jo mit ansvar, når der er sådan nogle fejl. Ja. Man kan så sige, at det år, hvor der var to pakker cigaretter på mine bilag, der blev der røget for 35.000 kroner på Kolding Rådhus. Øh, øh, og det er jo svært at forstå. Altså for jeg lavede jo selv rygeloven bagefter og forbød rygning, så det er jo helt utænkeligt at forestille sig, at nogle offentlige myndigheder vil betale for tobakke. Men da jeg startede i byrådet, der gik der jo cigaretfad rundt til møderne. Altså, vi fik også gamle dansk om morgenen, ikke? Det var en anden tid. Det var en anden, og det, og det er det dårligste argument. Det er jo også det, folk bruger i MeToo-sagerne, ikke? Det var en anden tid, ikke? Men der var en gang, hvor man, <laughs> hvor man røg og drak på det offentlige regning, og det gør man ikke længere. <laughs> Nej. Æh, er du glad for det? Ja, det er jeg meget, meget glad for. Altså, mm. det, er jo, det, er jo, sådan set meget enklere. Det, det kan man måske også sige sådan, uh, ud fra en juridisk indfaldsvinkel. Jo klare reglerne er, jo nemmere er det at administrere. Ja. Uh, exit fra Venstre 2019. Ja. Um, du går af som formand. Har du et alternativ? Hva, om jeg har et alternativ? Mm. Nej, det har jeg ikke. Altså, jeg bliver jo presset ud uh, efter, efter valget. Det var jo ikke min tanke, uh, at jeg skulle på pension. Der, vi har lige haft et folketingsvalg. Vi gik 10 mandater frem. Uh, det så sådan set meget pænt ud. Vi har tabt regeringsmagten, men vi var jo klar til at være stærk opposition. Og så skete der en hel masse ting, der gjorde, at jeg pludselig var presset op i et hjørne og måtte forlade, forlade butikken. Det var der ikke noget, jeg havde planlagt med. Det var der også ked af i situationen. Mm. Men, men når du siger, at du var ked af det, hvor, hvor ked af det var du? Græd du over det? Ja, i hvert fald tårer i øjnene. Altså, jeg er jo ikke sådan en, der græder i det, du stadig sådan hulker. Altså, det gjorde du heller ikke, mens du er alene sådan? Nej, altså, ja, det har jeg aldrig gjort. Jeg er ikke sådan, øh, jeg vil ikke kunne bruge som sådan en professionel grædekone ved en eller anden øh, <laughs> Det tror jeg ikke. Men jeg er et emotionelt menneske. Altså, så jeg kan godt blive ked af det. Og jeg kan også godt få en tårer i øjenkrogen. Og, og, og jeg var rigtig ked af det der, fordi... Jeg mener, jeg startede i det her øh, som helt ung, som 17-årig, øh, og, og, og det har jo defineret mit liv Mm. Øh, og, og det parti, jeg var med af, har jo givet mig enormt meget, altså min identitet er jo skabt i rammerne af det. Så, så, øh, så pludselig ligesom at være uden for det, det har været svært. Ikke? Ja. Altså, nu øh, har jeg aldrig været skilt, altså jeg, øh, jeg GIFT har været det i mange år, vi har sammen i hvad, 35 år, ikke? men jeg forestiller mig, at det minder lidt om det samme. Altså, ja. Hvor man bagefter tænker, kunne det have været undgået? Hvad skulle jeg have gjort forkert? Var det hendes skyld? Var det min skyld? Øh, skulle vi prøve at finde sammen igen? Øh, altså masser af selvbebrejdelse også, ja. ikke? så det, det, det er ikke rart. Hvad med folkene omkring dig? Føl... Var der folk, der sådan forandrede sig, eller ikke eller mistede interesse for dig, eller ikke ville dig mere, fordi nu, nu var, havde du ikke de her magtfulde, øh, den her magtfulde position længere? Der er ligesom to ting i det. Det ene handler om det der med brudet med mit gamle parti. Det andet handler om at, at miste en magtposition. Det er klart, at, at hvis du har en magtposition, og det tror jeg, alle kan skrive under på, hvad end de er sport, eller politik, eller musik, eller partner på advokatkontoret, eller hvad det kan være, at der knytter sig selvfølgelig noget til, at du har den, og du ikke har den. Ikke? Mm. Øh, men det må man bare tage ned. Altså, ja. Og det, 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 det har jeg en meget fin med. Jeg kan huske, da jeg stoppede som landsformand for Venstres Ungdom, Uh, der gik jeg jo også fra at være, du ved, uh, nummer et blandt alle os unge, og der skete jo ikke noget, uden jeg vidste og der var aktiviteter ved at weekend, og folk ringede og snakkede, og, og så står du og stopper du, og så kommer der en ny en, og så stopper telefonen med at ringe, ikke? Ja. Uh, Og det tror jeg har været meget sundt, at have sådan en oplevelse også som ung, altså fordi sådan er det bare. Ja. Altså det er jo mere interessant uh, for en erhvervsvirksomhed, eller en erhvervsleder, eller en fagforeningsmand at passe en statsminister op, eller en ene der har været det, ikke? Ja. Altså sådan er det jo. Men så var det da også meget godt, at du lige havde jurauddannelsen ved hånden. Hvordan, hvordan er, er, er din karriere så? Øh, altså, hvordan Blev du ringet op af grøsserne, eller hvordan foregik det? Ja, det foregik faktisk på den måde, at da jeg så stoppede øh, som, øh, som landsformand, så tænkte jeg, nu skal jeg slikke min sår. Mhm. Og så tog øh, Sona og jeg øh, hunden ind i bilen og kørte til Spanien og var væk i 10 uger. Men inden vi tog afsted, så havde jeg faktisk etableret en kontakt øh, med... med et advokatfirma jo, om at, at tiltræde i sådan en ekstern position som senior special advisor øhm, i det nye år. Altså det her var i efteråret mm. øh, 19, så det var noget, der skulle ske i 2020. Og det gav mig en fantastisk ro, fordi det gav mig en mulighed for lige at tage den her pause uden at panikke over, at der overhovedet nogen, der kan bruge mig til noget bagefter. Øhm, så jeg har jo egentlig nyt, at der kom sådan en, en, en periode, hvor jeg kunne lave noget andet. Ikke? Og jeg har haft et par meget aktive år, efter jeg stoppede som formand. Ja. Jeg skrev to bøger. Jeg har været tilknyttet går i sin fædrespil. Jeg har holdt bunker af foredrag. Jeg har været i Korea og holdt tale ved konferencer. Jeg har lavet rigtig mange ting. Jeg har sejlet over Atlanten ja. med reality-tv. Altså, jeg har virkelig... Altså, jeg har virkelig måske fået taget noget, der minder om de der sabbatår, jeg ikke fik taget, da jeg gik direkte fra gymnasiet på Jurastudiet ja. med mange års forsinkelse. Ja. Bedre sent end aldrig. Bedre sent end aldrig, ja. Men øh, nu taler vi jo 2022, mm. og er du er ved at gøre et comeback. Ja, yeah, altså jeg er i hvert fald jo besluttet øh, at genopstille til Folketinget, og vi har etableret det her nye parti Moderaterne. Ikke? Øh, og det er jo fordi, øh, jeg ikke kan lade være, fordi jeg synes, der er brug for det. Altså, øh, det var egentlig noget, der startede <coughs> måske under corona, tror jeg. Fordi jeg stoppede som formand for Venstre, var jo stadigvæk medlem af Venstre og Folketingsgruppen, og sad og kiggede på det hele. Øh, og så kom corona, og jeg synes, at statsministeren optrådte ekstremt egen råd. Jeg synes, der var et larmende fravær af opposition. Tilfældet ville jeg skrev nogle klummer på BT, som øh, blev ret øh, voldsomt eksponeret. Altså, der var ekstremt mange seere, der kom øh, læsere, der kom rigtig mange henvendelser. Jeg var sådan en slags enmandsopposition, øh, og blev i stigende grad irriteret over, at der ikke var en rigtig opposition, og synes, der manglede noget. Tusind tak for samtalen. Tak, fordi jeg måtte. Det var en fornøjelse i at interviewe dig. Mange tak.